Nu vil jeg vise, hvordan man indsætter et QR-kode fra Ønskeskyen ind som på sin invitation. Til at starte med har jeg åbnet Ønskeskyen op, og herover er der tre prikker. Dem trykker man på, så trykker man på del, og så trykker man generer QR-kode. Når man har gjort det, så trykker man download QR-koden, og så er det vigtigt, at man bare lige gemmer den et sted, hvor man kan huske, hvor den er gemt. Herefter så går man ind på invitationer til fest, og her der har jeg åbnet en af vores invitationer op. Og det man så gør, det er hernede i bunden, står der bagsiden, den trykker jeg på, så her kan man indlæse en QR-kode. Så der trykker jeg, så trykker jeg her, så lægger mit QR-kode der, dobbeltklikker jeg, og så er QR-koden for Ønskeskyen altså kommet ind på vores invitationer.